Jamen selvfølgelig mange tak for prisen. Det er vi utrolig glade for, også her i Københavns Kommune, på vegne af projektet. Vi har jo været bygherre på det her projekt sammen med HOFOR, som også er her i dag. Og så synes jeg bare, det er fedt at stå her, og så mange, der har været inde over det her projekt, er her i dag. Altså det viser jo bare, hvor mange mennesker, der egentlig skal til for, at sådan noget lykkes. Men jeg vil også sige tillykke til Sydhavnen og hele København for den her pris, for det her uderum. Vi plejer at kalde det sådan byrum, men uderum, det kan også gå an. Det er der mange af dem, ikke er i byer. Ja, men det kan man diskutere, hvad der er. Men jeg vil benytte lejligheden til at takke alle dem, der har været involveret, og det er jo også tak til borgerne. Der er også nogle repræsentanter her i dag, som har været med til at skabe Karensminde-aksen, faktisk helt fra en vision og igennem hele processen med idéer og input undervejs. Og så tak, fordi I har taget så godt imod alt det nye, som er blevet lavet herude i et område, som jo betyder rigtig meget for rigtig mange mennesker, der bor her. Og så vil jeg også sige tak for tålmodigheden, også under anlæg. Det tog noget tid. Og så vil jeg sige et stort tillykke og tak til rådgiverteamet, Schönherr og WSP og Vida Lokal, eller Vida Local, for at have fanget det, som borgerne ønskede herude, og det, som vi som bygherrer ligesom krævede eller ønskede af jer, og fordi I har forstået det særligt ved det her sted, og lavet en løsning, som kombinerer det, vi skal jo med skybrudssikring, men også har givet kæmpe løft til det her område, og har understøtter i dag et hverdagsliv på så mange måder her i Sydhavnen. Og så vil jeg sige tillykke til entreprenør og anlægsgartner Ebbe Dalsgaard AS og alle underentreprenørerne for det fantastiske stykke arbejde, I har lavet. Altså det er virkelig, virkelig høj kvalitet og med nogle rigtig gode materialer. Der er også nogle forskellige leverandører her. Og det er jo det, nu har vi jo haft en del rundvisninger herude, flere af os, og det folk, de falder bagover, det er jo den brolægning, der er herude med de klinker. Altså det er jo bare så fantastisk flot lavet. Og så selvfølgelig tillykke til HOFOR, også tak for samarbejdet til jer om vores fælles opgave med at skybrudssikre vores fantastiske by. Og så vil jeg da også lige sige tak til alle mine kollegaer i Teknik- og Miljøforvaltningen. Ja, det var det, jeg ville sige. Ja.